Altså folkens, og velkommen til den her video. I den her video, der skal jeg, nu har jeg allerede sådan pakket den op her, men jeg har fået en pakke fra dealfighter.dk. Jeg ved allerede hvad det er, kan jeg så helt sige. Men så ja, skal vi ikke bare tage det op, så I kan se hvad det her rent faktisk er. Det Dealfighter har sendt mig, det er sådan en black mask, og hvad jeg ved, så kommer det til at gøre pænt ud. Jeg skal ikke selv putte den her på mit ansigt, det skal min søster, som sidder herovre. Men min søster sidder derovre, og hun skal putte det her i mit ansigt. Det her black mask. Min søster giver mig to ting at vælge imellem. Den der, eller den første. Ja, det er rigtig fint. Så stemmen, der står her, at man skal undgå øjenbryn, øjnene og læberne. Så det skal du fandme også huske. Ja. For så kan man sikkert fucking nas. Det der, det er simpelthen selve tuben. Det er det bare, det jeg viste før, det var kassen af det her black mask, vi kører på. Hvad fanden laver du? Kæft, man føler sig mandig, når man sidder her. Med pandebånd og ansigtsmaske. Men ja, imens der ligesom har det her på, så kan jeg fortælle lidt om Dealfighter. Og Dealfighter, det er, de får de her gode tilbud. Og den her black mask her, den koster 40 kroner på Dealfighter lige nu. Og hvad jeg så på Facebook, så kaldte de det for juleaften. Ikke juleaften, men juleaften. See what they did der. Så jeg synes helt sikkert, at I skal gå ind og tjekke dem ud, og imens så kan jeg lige rykke herover, så kommer sådan et overview her af deres hjemmeside. Fik du chok? Det ligner nemlig Batman eller sådan noget. Det ligner Iron Man, bare i sort. Ej, Stephanie. Mit ansigt ligner en dealer. Skal jeg bare vente på det her i en halv time? Så, hvad skal vi finde på at lave en halv time? Dealfighter er altså et sted, hvor de laver gode deals. For eksempel deals. Og der kommer nye deals næsten hele tiden. Så jeg synes det er helt klart, det er et klik værd. Og i hvert fald lige tjekke dem ud et par gange om måneden. Så man lige går ind og se, eller et par gange om ugen, hvad ved jeg. Så man går ind og se deres deals, fordi der er helt klart nogle fede ting at kigge på. Det her, det ser bare klamt ud. Sådan virkelig ulækkert. Der vil være link til Dealfighter nede i description. Og ellers så står deres hjemmeside også op her. Så det er simpelthen bare lige gå ned og trykke. Det er ikke sværere end et klik og et scroll måske. Og så er du inde på deres hjemmeside, og så kan du tjekke alle deals ud. Jeg føler lidt som sådan en zoom af sådan. Kun fordi jeg ikke kan åbne munden med den her. Og det er med det samme, jeg sådan åbner munden, så mine øjne ligesom går sådan bliver trukket ned. Skal vi så snakke pige-ting nu, er jeg sådan en pigemaske. Du starter. Sådan her en pige-samtale. Skal vi snakke? Ja. For satan. Prøv lige at mærke en gang. Det er ikke tørt endnu. Jeg hænger stadig fast, når jeg rører mit ansigt. Og I hænger fast. Sådan venter man på en bil op mask. Alexander, jeg falder ned. Fuck, det er dejligt. Det kilder af helvede selv. Det gør ikke ondt, det kilder bare. Okay, 3, 2, 1. Altså, so far så virker det her så rimelig godt. Fuck, det føles som om, der er 1000 popcorn, der springer mit ansigt. Så, der er 50 ml i sådan en pakke her. Og i de 50 ml der er der cirka til 5 gange det her smerte noget. Så jeg kan helt klart anbefale det. Og helt klart anbefale Dealfighter. Og jeg kan helt klart anbefale Dealfighter. Så der er link i description. I skal helt klart gå ind og tjekke dem ud. Men det er Dealfighter.dk. Jeg vil i hvert fald tage rundt den her video af. Jeg vil sige mange tak til Dealfighter, som har sendt mig den her mask. Det var super fedt, at jeg måtte anmelde den og prøve den. Vi ses i næste video alle sammen.